Hej og velkommen til min YouTube-kanal. I dag der skal vi noget rigtig spændende, og vil du fortælle, hvad det er, Tobias? Ja, vi er en tur på Rødbrug Gård, hvor vi er ude og nyde det smukke vejr. Ja, og så har jeg jo to af mine venner med her, Christian og Tobias. Så det bliver rigtig godt. Så følg med i næste... Næste... Episode. Episode/video. Så vi ses i episode 2. Hej så længe!